Vi har bygget noget, der rækker længere end væggene, det sidder i. Noget, der ikke bare forsyner hjem og bygninger med strøm, men med tryghed, kvalitet og dansk stolthed. For os starter det her, men det ender ude hos jer, der bygger, installerer og træffer de vigtige beslutninger i hverdagen. LK Fuga er mere end kontakter og rammer. Det er generationer af viden, af dansk design og præcision, af løsninger, der passer sammen og ind i fremtiden. I 1921 tog Laurits Knudsen sin nye fabrik i brug. På en helt almindelig vej, men med ualmindeligt dygtige mennesker. Mere end 100 år er gået, og i dag produceres LK Fuga i Ringsted. Midt på Sjælland, i en af Europas mest moderne fabrikker. Af fagfolk, der kender hver en detalje. Hos Schneider Electric ved vi, at kvalitet ikke bare er et ord, men noget, der mærkes i hvert et klik. Det her, det er dansk produktion, når det er bedst. Det er ansvarlighed. Det er valget om at holde det lokalt. Og det er valget om at gøre det ordentligt. For os handler det ikke kun om at udvikle produkter. Det handler om at gøre det let at vælge kvalitet. Let at vælge noget, man kan stå indenfor. Det handler om jeres valg, om jeres tillid, og den tager vi ikke for givet. LK Fuga er ikke bare skabt i Danmark. Det er også en del af en stolt dansk designhistorie. Og når I vælger Schneider Electric, så vælger I ikke bare vores produkter. I vælger vores mennesker, vores historie og vores fremtid. Tak fordi I vælger os.